svært. Det prøver vi sgu. Jeg tror, jeg spillede Burgundy den første gang, jeg havde spillet det også. Der fik du tæsk, eller hvad? Nej, der vidste jeg ikke noget om spillet, så der stoppede vi igen, og så spillede jeg lige tutorials. Burgundy er meget, eller har idéer, der fokuserer meget på mercenaries. Så. Mm. Det er klart en god idé at tage idéer, der også fokuserer på det i starten. Du er jo kontinental, så jeg vil nok ikke foreslå dig at gå exploration lige til at starte med. Nej. Men siden jeg er i gang med 100-årskrigen, så vil jeg foreslå dig at alliere Castile, hvis du kan. Jeg har rigtig prøvet sig ikke om mig. Altså med Aragorn. Heller ikke. Competing Great Powers. Skal vi starte forfra? Jeg har... Altså, det er jo lidt random, hvordan spillet starter ud, men Portugal skal meget gerne gå i krig med mig. Og det gider de ikke lige nu. Altså... Vi starter forfra. Hvorfor? Fordi Portugal er ikke i krig. Nå. Det er meningen, jeg skal kalde dem i krig i starten, ellers så kan jeg sgu ikke vinde. Skal jeg bare ikke sætte til menu? Ja. Det er det, der er dejligt ved at spille det random. Så kan det være, du kan alliere Castile. Jamen, de kan ikke lige på grund af Competing Great Power. Jamen, det kan være, de kan, når vi starter forfra. Det er jo sådan forskelligt. Det virker usandsynligt, men... Altså, jeg er allieret Castile, dengang jeg spillede det. Goddammit. Goddammit, mit spil frøs. Nå, hvordan gik din eksamen så? Jeg tror, det er den... Det er nok... Jeg tror, det er den eksamen, der er gået bedst for mig. I det hele liv? Nej, altså på universitetet. Hvor mange har du haft? 3. Har du bestået dem alle, så? Jeg er rimelig sikker på 2 af dem. Og hvornår får du karakterer? Sidst i januar, tror jeg nok. Har du så flere eksamener før det sagde? Det andet semester? Ja, den 22. har vi et projekt. Det har I jo også meget. Christian fortalte mig om, at de har kun 2 eksamener. Hvor mange har I? Jeg har haft 3. Er du færdig? Jeg har haft 2 af dem, men det havde jeg så før jul. Nå. Klar? Ja. Hvis ikke de gider i krig med mig den her gang, så tror jeg bare, at jeg dropper det der 100-års krig. Altså, det er næsten umuligt, hvis ikke England de får lidt hjælp. Er det ikke derfor, jeg er? Jo. Men Frankrig er OP i starten. Frankrig med vasaler er OP i starten, helt klart. Goddammit. Måske hvis jeg... Hvad er det her i stedet? Nå. Hvad så med Castile? Kan de lide dig nu? Nej. Er der nogen andre, der kan lide dig? Aragorn? Portugal kan lide mig lidt. Det kan du ikke rigtig. Østrig kan jeg overhovedet ikke. Okay, jeg kigger. Frankrig hader mig som pesten. Svøje? Nej. Danmark? Burgundy er jo sådan set også fransk. Man skulle tro, at Burgundy hovedsageligt var den del, der ligger i Holland, ikke? Eller nord, men det er faktisk ikke. De der 4 provinser nede sydpå, det er dit hovedområde. Ja, hovedstaden kan jeg godt se, det ligger dernede. Gonje! Okay.
Hvad med nogle af de lidt større italienske stater? Nepal kan godt lide mig. Men de er under en personlig union med Aragorn. Og Aragorn kan ikke bryde sig ikke om mig. Savoy. Ja, de kan godt lidt. Get them in the fold. De vil gerne være en alliance med mig, bare sådan uden videre. Get them in the fold. Og Danmark også. Done. Burde jeg sætte rivaler med det samme? Jeg kan sætte... Du burde sætte Frankrig. Ja, Frankrig i hvert fald, men de, jeg kan kun sætte tre andre. Og den ene er Savoy, som jeg har allieret, den anden er dig. Den tredje, det er Østrig. Du har ikke allieret mig. Nej, men er det ikke meningen, jeg skulle det? Det behøver du ikke. Du kan bare erklære din egen krig. Sure, jeg kan godt træde dig ind i krigen. Altså det jeg gjorde, da jeg spillede Burgundy, der lavede jeg et claim på Champagne. Og så gik jeg også i krig. Ja, okay. Ja. Well, you may try. God damn it. Shitty advisors. Jeg behøver sikkert at have leech for at lave Holland. Nå. Men det er i hvert fald en del af det hollandske, så... Mm. Burde gøre det. Goddammit. Jeg starter på en. Aachen. Jeg vil gerne være en alliance med mig. Aachen. Oj, shit. What? Jeg skulle bare lige hurtigt sætte på pause. Fordi jeg er nødt til at micromanage lige nu. Ja. Fucking Portugal vil ikke i krig. This bullshit. Thank you. Jeg kan justify trade conflicts, skal jeg gøre det? Eller er du ligeglad med, hvordan jeg går i krig mod dem? Whatever. Jeg vil nok tage champagne, hvis jeg var der. Ja. Det kommer jeg også lige til at lægge mærke til. Det var nok bedre. Whatever you do, do it quickly. Cause I need the help. So many men. Ja, min konge er død. Hvad? Min konge er død. Åh, sucky. Nu kan du ikke gå i krig. Fuck. Ej. Improve relations med mig.
Damn, der er en stor her hernede. Han har omkring 50.000 mand. Til at stå fucking her. 50? Altså, jeg kan have 30. Han har jo en masse vasaler. Ja. Contested calls. Det hele 60.000, man er ikke 50. Det hjælper ikke, Alex. Jeg er nødt til micromanage. Selvfølgelig. Fuck. He's all his army down here, what the fuck? Ungarn vil gerne være allieret med mig. Nej. Hvorfor fuck døde din konge? I don't know. Det allerførste år, så dør han. Det er gay. Og nu angriber de mig fandme. Da fuck. Er det når prinsen bliver 16, at han bliver konge? Nej, 15. Fordi min prins er lige nu 11, så ja. And I'm probably gonna lose. Because fuck me, de har så mange. Holy shit. What the fuck? I might be able to help you in other ways. Nej. That's stupid as fuck. What the fuck? Kan jeg ikke cancele mit fabricating claim? Hvorfor? Fordi jeg alligevel ikke kan gå i krig på den. Jo, du kan. Hvordan? Ja. Nå jo.
kan jeg hjælpe dig med penge, eller gør det ingenting? I don't really need the money I need. I need a breather. God damn it, hvad sker der for, at Toscani er i krig mod mig? What the fuck? Hvorfor? Jeg lider med Frankrig. What the fuck? Byg en herre. Jeg har en herre. Byg en større herre. Det kan ikke blive meget større. Jeg sidder sådan set bare og stakker manpower lige nu. Jeg kun har 27.000, og jeg får ikke ret meget. Du kan meget snart komme med i krigen. Say yes. Jeg bliver mig. Der er stor sandsynlighed for, at du siger nej, åbenbart. Fuck det. Okay. Why can I not call you to war? What the hell? Regents Council? Det burde det ikke være. That is stupid. Hvorfor fuck fik du også Regency? Hvad sker der for det? I don't even know. Fuck det her. What? I am not gonna win. You're gonna peace out or? Så hvad fanden? Jeg har ikke en chance. Kunne du ikke have beholdt Calais? Det var enten Calais eller nogle af mine andre provinser, og jeg ville egentlig hellere eje med Calais. Åh. Men jeg går i krig med dem igen for at få mit lort tilbage på et tidspunkt. It's mine. Jeg har 4 kors, som Frankrig har. Nu kan jeg godt nok ikke få dem i en personlig union. Men du må hygge dig med Frankrig, så. Jamen tak. No, I'm not sorry. I needed the to get back.
så helt klart vil jeg foreslå dig at unalige mig, når du kan ally Castile, fordi han vil højst sandsynligt ikke have, at vi begge er allierede. Mm. Og Spanien er lige lidt bedre for dig, lige mod Frankrig, end jeg er. Det kan jeg godt forestille mig. Jeg skal over havet. Du kan sikkert også starte med at forme Great Britain i stedet for. Hvad the hell? Weird. Why me? What the fuck? Oh, blev selv den sidste. Så må det blive Danmark. Fuck Danmark. Goodbye, Navarra. Hvorfor er dit Regency Council også så forfærdeligt godt? Udover din konge var bedre, men...
Ja, fuck. Skotlands konge er lidt egoistisk. Han hedder King James Stuart, og hans søn hedder også James Stuart. Ja, fuck. Det ser ud som om War of the Roses kommer til at ske. Jeg er lige med Spanien nu. Er du det? Mhm. Mm. Hvis Østrig går i krig mod Frankrig, så vil det helt klart joine. Det handler bare om, vi gangbanger dem. It's true, we need to gangbang. Ja, så kom War of the Roses. 1, 2, 6. Jo. Henry Lancaster. Holy shit, det går stille. Er det i orden, hvis jeg underlejer dig? Ja, ja. Jeg har fået en ny konge, som stinker. Han er bedre end den, jeg havde, som var 000. Nej, pævestat skriver. Så meget trade power i den her node. Cause I fucking own.
I'm goddamn England. What do you expect? Jo, men hvordan kommer du helt op på 165? Jesus. Fordi at jeg er England. Overpowered as fuck. Okay, hvad er det, der betegner England? Det er en ø. Nej. Som krigsmæssigt, hvad er det, der betegner England? Deres flåde, vel? I guess. Jeg mangler 2 point mere for at kunne vassalize Utrecht. What the fuck? Economy. Send dem penge eller sådan noget. Det har jeg gjort en gang. Subsidize eller bed dem om de trade, deres trade power. Det giver en eller anden grund. Jeg betaler dem fucking penge. Kardinaler. Receiving subsidies plus 6 om året. Holy shit. Jeg må også lige hellere holde mine relationer over. Jeg giver dem kun 2 dukater. Det er sådan, mega glad for det. Whoop. Jeg forventer lidt, at lige så snart vi truce med Frankrig det ophører, så vil han erklære krig for mig igen. Så sjovt dig, vil jeg være klar der. Nej, ikke tænker jeg, kom ud. Champagne. Kan vide, om Danmark ville join? Hvis du er gode nok venner med dem, sikkert. Ja, 85. Hvad grund har Frankrig til at erklære krig? Hvad casus belli har de på dig? Jeg har 2 af deres kors. Nå ja.
mangler en arving, så min fucking tabeller kan forsvinde. Jo. Nationalidéer, ja tak. Ikke engang tæt på at kunne få admin 4. Er traden kun en at starte på som burgundy? Jeg ved ikke. Du er lidt i en klemme mellem Østrig og Frankrig, så hvis det er det du vælger. I wouldn't do that myself. Jeg starter aldrig med trade. Jeg vil nok vælge sådan noget kris eller i starten. Defensive. Defensive er meget fint, men ligesom Burgundy, der vil jeg nok vælge. Kvalitetsidéer. Hmm. Aristokrat i det her. Nope, så er jeg lige opgraderet military. Så skal der bygges. Jeg har sparet penge op i ret mange år nu. 3 år tilbage, før at Skotland vil gå i krig med mig. Ej, ikke Skotland. Jeg skulle til at sige, du har da ikke haft noget med Skotland at gøre indtil videre. Lige pt. Er jeg allieret med Skotland, og hvorfor ikke? Mønster. Mønster? Ja, han har lige taget Chilré. Nu er det til at gå i krig med ham. War of the Roses is finally done. Neat. It's pretty nice. Thank you.
This is the year... Nej, vent. Først næste år. Næste år, december, jeg forventer helt klart Frankrig. Kan jeg nu at tage Münster på den tid? Måske. Jeg vil nok gøre klar til en krig mod Frankrig. Hvad sagde du? I december? I 1464. Okay. Brittany er allieret med Østrig. Okay. Jeg får 33% af Münsters trade power. For whatever reason. For helvede. Det regner med slud. It does. Hvad? Det er du sådan set ret i. Det ligner lidt sne, men det skal nok slud. It sucks nonetheless. Uh. 20 militær tradition. Haps. That's gonna come in handy. Især fordi jeg bare er klar til at de kan erklære krig. En disciplin. Yep. Det kan jeg sgu lige bruge. Har du gæld lige nu? Nej. Okay. Jeg har nemlig betalt sådan halvdelen af Castiles gæld, for at de skulle være villige til at gå i krig. I tilfældet. Waiting now to
gonna happen very soon. Er det fordi strusen den udløber i december? Yep, og jeg tror han erklærer krig med det samme. Well, we are ready. Så dør din konge sikkert. Den dør igen. God damn. Jeg har sådan set også en casus belli imod ham, så men lad os ikke vente. We might as well just go at once. Vil du gå i krig nu? Nej, for jeg kan ikke gå i krig. Nå, no. Nej, truth. Nope. Haps. What the fuck, du lægger? Ja, det så jeg også lige. Hvor meget er bagud? Nej, jeg må ikke. 2 uger eller sådan noget. Sådan, nu er det 29 igen. Here it comes. Take cover. Vent. Hvorfor står der stadig der truce? Måske forsvinder det først, der er ikke det næste måned. Så vidt jeg kan se, så, så har Frankrig ikke længere en truce med dig. Nå, skal vi gå i krig? Tør du? Så jeg går kun i krig, hvis du går. Jeg vil sådan set gerne have champagne. Så go go. Lad mig lige se, hvem der overhovedet gider join mig. Danmark. Castile sådan, nej. Castile har en truce. Ungarn har en truce. Savoy. Gider bare ikke, fordi de godt kan lide dem. Jesus Christ. Jeg har sådan ingen allierede, der gider hjælpe mig. Danmark, ja. We. Danmark har også en rimelig stor her. De har også en union. Men de er bare så langt væk. Er de da ikke? Jeg tror de kommer herned. Muligvis. Hvad har Frankrig her? Tog du 31.000 mand har Frankrig. Og så med alle deres vasaler, så er det nok det dobbelte. Jeg har også 32. Har du det? Mm-hmm. Jeg kan gøre min her større. Vent, det er løgn der. Regency Council! What the fuck, dude? Guess who's not going to war anytime soon? I'm not even shitting you. Jeg kan godt se det. Hvad fuck sker der lige her? Jeg vil gerne gå i krig, og min konge døde. 11 år senere, jeg vil gerne gå i krig, og min konge døde igen. Vi kan håbe, at Louis at Spanien kan hjælpe dig. Det er den der trusen udløb med Frankrig, det er den eneste grund, åbenbart. Ja, ja. Huey! Hvornår udløber den igen? 64? Det var da lige godt irriterende. Ja, så må jeg bare bygge noget trade. God damn it, Tim. Jeg håber lidt, Frankrig angriber dig. Wow.
Mostly because then I will attack him too. Hvorfor kan jeg egentlig ikke transfer trade power fra champagne trade noten til English Channel? Velbekomme. Hvorfor kan jeg ikke transfer power? Hvorfor kan jeg ikke transfer trade power fra champagne? Jeg kan kun collect. Det er måske fordi du allerede gør det. Nej, jeg collecter. Og jeg vil egentlig gerne transfer til det er på grund af, at det er din main trade node. Dit hovedstad ligger jo i den. Nej, den gør ikke. Den gør. Din hovedstad er Bourgogne. Men den ligger i Champagne. Ja, du kan også kun collect det i din main trade node. I didn't know that. Så hvor vil du da have det hen? Den engelske kanal. But it's not your main trade node. Yeah, I didn't know that. Fuck din Regency Council, what the hell? Du vil sådan et godt Regency Council, hvad sker der? Ja, hvad fuck sker der for det? Det plejer sådan, oh fuck Regency Council. Nu er jeg sådan, hey Regency Council. Jeg tror godt, jeg faktisk kunne tage alt trade power fra Frankrig i Champagne. Alt simpelthen? Altså nej, ikke alt. Jeg tror bare godt, jeg kunne få mere end ham. Lige nu har jeg 52, og han har 71. Og jeg har ikke bygget trade posts i alle mine provinser. Hvorfor er alle dine konger så fucking unge og dør af pest og kolera? I don't know. Oh shit. I guess we don't believe in medicine. Nej. Minister of its an alliance. Don't do that. I'm gonna conquer their asses. Jeg har stadig fået admin 4. What the fuck? Jeg får 4 admin når i måneden. Starten fik jeg 2. Kan jeg ikke. Goddammit. Trade efficiency! Yes, please.
Might as well get these years over with. Husk at pisse kejseren af, og så tag din lande ud af HRE. Right? Okay. A joke. Too late! Du burde... give Utrecht til Gildren. Ligesom Münster. Island. Og så annex dem, når den har den. Utrecht er allerede mit vasal. Ja, annex dem. Det kan jeg ikke høre om 4 år. Jamen, det skal jo også have de to provinser først. Nu får jeg også trade power fra Island. Så prøver jeg at annexe dem først. North Sea Trade Node er underlig. Det er sådan, den er splittet op på Norge, Skotland, Irland og Island. Hvad sker det for, at Danmark bliver roffelstomt? Gør de det ikke? Danmark? Nå, det er også fordi, de er i krig med 7-8 nationer, jeg hører. Holy shit. Og Østrig. Yeah. Korfu, Naxos. Du kan altid håbe på, at Castile får sin union med Aragon, inden vi går i krig. Brittany er ved at blive overtaget af Norge. Skal vi handle? Det er Norge, der er dernede. Det er bare besat for Danmark. I am pretty amazed, at Frankrig ikke er gået i krig med mig nu. De kan sådan set heller ikke lide mig. Nej, de har større incitament til at gå i krig mod mig. Det kan du så være noget om. Jeg har mange diplomatiske relationer. Det er på grund af din strange trade power.
Jeg kan gå i krig mod Milan. Fugtidu. Du kan også bare snart gå i krig igen. Du mister dit super gode Regency Council. For en års tid. En meh, men ikke dårlig konge. Meh. Med. Er du klar til at gå i krig? Nej. Regency Council, you know. Prøv at vente på Castile kommer tilbage. Så kan vi se. Rebeller, hold on. I'm not even doing anything. Ej, hvis det er sådan, i krig nu, og så sådan, nej, det kan godt vente 2 år. Og så Castile kan join. Jeg har egentlig puttet dynamic names, province names, i det her spil. Så nogle af dem ser måske lidt under. I stedet for de står på engelsk, så står de på deres eget sprog. Det skulle de da gerne. Sjælland, Fyn, Midtjylland, Nordjylland, Slesvig, Holsten, Skåne, Blekinge, Halland. Passer meget godt. Men hvis tyskerne får det, så kan det være, at det ændrer navn. Ja. Tror du? Mittelslesvig. Frankrig er i krig med Pisa, en et provins. Hvorfor? What the fuck? Vi Toskana er i krig. You are at risk of becoming a union partner in a personal union when someone dies. The following happens: succession war between Castile and France. You what, mate? Det betyder ikke så meget, når du spiller. De du kan altid erklære independence. Jo, men det er man sådan ret meget nødt til at gå i krig for. Det er fordi, at du ikke har nogen arving. Og din prestige er lav. Så du må håbe, at din konge ikke dør igen. Gør han ikke altid det? Ikke før han ville få en barn. Jeg har plague lige nu, så jeg har bare shit for trade. Yay, plague. Og Østrig hader dig også. Jamen det er jeg sikkert. De har været Regency Council i 3 år. Så der var du ældre. Et år mere.
Vladimir. Nyland, Finland. Ja, en arving. Get wrecked, Castile, Frankrig. Han er ligesom med som hans far, udover han er en lille smule bedre. Stil kan det være. Og de kan join meget snart. Oktober. Så vi går i krig i september. Det er kun maj. Hvad? Det er kun maj måned. Jamen, sæt den tropper på kanten til ind til Frankrig, så du hurtigt kan trykke ind. What the hell, Savoy? Hvorfor står du inde ved mig? Det kan være, at de lige har været i krig, og... Ja, de er i krig med... Aragorn, Brittany, Ferrara. Milan, Brittany, Ferrara, France, Amager, Avoy, Bourbonnais og Fox, Fox, Four. Nej, Pævstad, det må du egentlig ikke. September, Duke. Vær klar. Næste måned. Everyone is ready. Endelig. Bare vent. Vi er stadig... Nej, de har stadig truce. Er du allieret med Spanien? Nej, jeg skulle se det. Så, nu er de klar. Castile har 340 i gæld. Og de er i krig. Granada, Marokko og Tunis. I er i gæld. Hvor mange penge har du? Hvor mange hvad?